kan din hund heller ikke være alene hjemme, så bare roligt, det findes der metoder til. Den nemmeste i verden er, og det er mit bedste råd til jer, det er, gør nøjagtigt det, du gjorde, da du ikke havde hund. Så gør du det altså til ingenting. Du laver fuldstændig det billede, som du altid har lavet, og det er du god til, fordi du ikke havde hund, og nu gør du det bare til en hel masse. Lad være med det. Du kan se inde i vores online hundetræning, hvordan jeg har gjort med vores hunde. Ikke kun med lille Lulu her, men med alle vores hunde og med alle kundernes hunde. Kan jeg gøre det, så kan I også gøre det. Så gå ind i vores online hundetræning og se, hvordan vi træner alene hjemme.